I Hellerup foran det malaysiske konsulat. Hvorfor gør vi så det? Jo, det gør vi, fordi det er en international protest i dag mod Malaysia, som er ekstreme til at henrette folk, fordi de ryger cannabis. Og nu oplevede vi så lige, at der var en medarbejder, der blev sur over, at vi sagde nogle cigaretter. Det var selvfølgelig heller ikke pænt af os. Men altså i Malaysia bliver man henrettet, hvis man ryger en joint. Og det er overhovedet ikke pænt heller ikke. Det er faktisk rigtig, rigtig dårligt. Og forleden der blev der henrettet en 25-årig mand for 260 gram pot. Og det fortsætter, det er faktisk dagligt, og det er derfor man gør det mod Malaysia, fordi de er ekstreme til at henrette folk for cannabis. Bagefter skal vi til Indonesiens ambassade, hvor vi vil tilkendegive vores sympati for Chapelle Corby, den australske kvinde, der har fået 20 år i den Pasar i Bali, for at tage noget skunk ind i Bali. 20 år i et rådent fængsel med lort på væggene for sit liv ud. Og hvor man kommer i hundehul, hvis der var det mindste problem, og en skål ris hver dag og vand med fulde bakterier. Men vi er ked af, at den malaysiske konsulat gemmer sig og ikke kommer frem og siger og viser flaget, fordi det er dem, vi demonstrerer mod. Og det kan ikke siges tydeligt nok. Legaliser Cannabis i Danmark, i Malaysia, i Kina, hele verden rundt. Free cannabis all over the world right now. Free cannabis. Free the weed, free the herb.